Ja, jeg er Laurits og Philips gruppe. Vi er med Gamle Hellerup tæt på Nationalmuseet for at se en udstilling om Europa. Og det foregår lige herinde, og vi kan gennem noget historie og hvilke tiltag, der er blevet taget. Og vi glæder os rigtig meget til at se, hvordan det egentlig er formet sig, og hvordan der er ledet. Så hvis du lige kommer mig, så skal vi den her vej. Det ligger lokaler også godt bygget på syg. Og det er så herinde. Det er så herinde, magien sker, som man siger. Kom. Hej og velkommen tilbage. Det græske ord for demokrati er folkestyre. Men dengang i det gamle Grækenland, der havde folk som hende her ikke de samme rettigheder, som de har i dag. Det var altså kvinden, vi snakker om. Dengang kunne de ikke eje egen jord eller egen property. Europas magt og indflydelse blev stadig større og større. Nye dele blev discovered i for eksempel den nye verden, Afrika, som gav et skub i den europæiske økonomi. Slaver, sølv blev fundet, det ligesom kom et kæmpe kredsløb, som ligesom fik det hele i gang. Med industrialiseringens start fik mennesker et helt andet måde at se på ting på. En anden tilgang til arbejde og en anden måde at leve på. Og England spredte fabrikkerne over kontinentet. Folk flyttede i hovedtal til byen, altså urbanisering. Nye sociale konflikter opstod, og nye måder at se på naturen og samfundet, hvor man født. Den stadige forandring blev et livsvilkår for mennesker, hvis forældre havde levet et liv, der i langt højere grad havde hvilet på sædvaner og traditioner. Borgerlige revolutioner og nationale bevægelser ændrede det politiske Europakort. Efter Nazi-Tysklands fald i 1945 var Europa splittet op i to store magter. På den ene side havde vi USA, på den anden side havde vi Sovjetunionen, et kommunistisk Sovjetunionen. Vest- og Østeuropa var skilt fra hinanden i et slags jerntæppe, der gik fra Østersøen til Atlanterhavet. Nu er der fremlæg. I dag fra Irland består Europa af 27 lande. Nu tænker du sikkert, hvordan med fordeling af stemmerne? Og det er sådan, at jo større territorium et land har, jo større indbyggertal det har, jo mere indflydelse har det. Og det kan måske også meget god mening, for det kan jo ikke passe, at Danmark skulle lige så meget indflydelse som et stort land som Tyskland, Spanien, eller Frankrig, eller Holland. Vi er 27 lande i dag, men Tyrkiet er på vej ind, og Frederiksen er næste gang. Nu vil vi se, hvordan det vil løses, og måske også hvordan det smides.